Hej, jeg hedder Vejskar, eller Anders. Jeg har tænkt mig at begynde at lave nogle YouTube-videoer her. 4.15 er det, jeg sådan... 4.15 er sådan det, jeg lige udenbart har tænkt mig at lave. I hvert fald lige for øjeblikket i hvert fald. Det er jo lige udkommet, så ja. Jeg tænker mig at lave en singleplayer. Ja, spillerkarriere, nu skal kalde det ting. Ellers så, jeg spiller F1 2013. Det er lige blevet færdig med en Racing League, så... Der kommer en F1 2014 kommer nu lige her om et par uger, så... Der kommer jeg forhåbentlig med en Racing League igen, så kommer nogle videoer derfra. Ellers så, ja, så spiller jeg også Kerbal Space Program. Der regner med at lave nogle videoer med forskellige åndssvage, mystiske fjollede fartøjer lavet, og hvad ellers finder på andre åndssvage ting derinde, og ja. Ellers så World of Tanks spiller jeg selvfølgelig også. Ikke så meget mere, jeg har spillet det mere i en klan, men ikke rigtig så aktiv lige for tiden. Går lidt død i det, men det kan være, at der også kommer nogle gode videoer derfra, jo, så ja. Håber, I kommer til at nyde det der her på kanalen.